Hej og velkommen her på Wicked Mantis alle sammen. Og denne gang skal vi snakke om et spil, som faktisk har kun i begrænset periode i år 2021, så vil det ikke være fysisk, eller ja, man kan købe det længere. Og det er lidt ærgerligt, for vi ved godt næsten alle sammen, hvad vi snakker om her. Vi skal snakke om Super Mario 3D All-Stars. Og her er coveret. Og her bagpå. Og ja, Nintendo sagde, at det her vil kun være et begrænset periode. Og det er lidt skidt. Jeg ved ikke, hvorfor de gør det. Men vi skal snakke om det. Vi skal spille lidt i de tre forskellige. Og se, om det fungerer på en Nintendo Switch. Som det har været på Nintendo 64, GameCube og Nintendo Switch. Og og det vil jeg teste igennem med at lave en lille review og gameplay. Og det kan være, at jeg snart skal lave en... jeg er også i gang med at lave Super Mario All-Stars. Spiller fra 1, 2 og 3. Og så videre. Jeg er allerede godt i gang med at streame det. Og jeg er næsten faktisk færdig med Super Mario 1. Super Mario Bros. 1. Og glæder mig til at uploade det, så... Vi ser frem til, når jeg har lavet en slags maraton igennem tiderne, og hvis jeg er rigtig god, så prøver jeg at lave det producentens rækkefølge fra Mario 1 til Super Mario Odyssey, den seneste vi har haft. Udover at vi har haft Super Mario, Paper Mario og Garmy King, tror jeg, Kingdom eller sådan noget hed den vist. Og det skal jeg også en gang med. Så lad os gå i gang og se min nostalgi, jeg har oplevet i min ungdom. Og her er spillet. Og det sætter vi jo ind her. Hov. Jeg tror det er den der. Ej, ups. Så. Så er vi klar. Kørende. Yes. Til at downloade. Og så kan I se, her er introen til spillet, og jeg ser rigtig frem til at komme i gang. Og her er de alle tre spil, Mario 64, Super Mario Sunshine og Super Mario Galaxy. Og her har vi Super Mario 64, og et godt nostalgispil. Og her har vi Super Mario Sunshine, som jeg aldrig har prøvet før, og Super Mario Galaxy, som jeg har prøvet på Wii. Her har vi så Super Mario 64 soundtracket, Super Mario Sunshine soundtracket, og Super Mario Galaxy soundtracket. Og her er lidt intro fra Super Mario 64, hvor Peach siger, at hun har bagt en kage til ham, og der sker selvfølgelig noget, der ikke skal ske, og så kommer Mario for at redde Peach. Og vi starter med det første opgave, og jeg er så god til at ramme i rammen, eller ind i billedet. Så her skal vi besejre ham der bomber mand. Og ja. Og der er lidt sådan forhindringer hen ad vejen for ham for bombermanden. Bomberen og han lige er kommet op og tager imod udfordringen. Og den første bane og hele generelt den bane er ret nem. Men hen ad vejen bliver udfordringen sværere, der er mere obstacles og sådan lidt svært. Og han tre gange før han bliver ned. Og så får vi en stjerne, der er gennemført den første bane. Og her er en af banerne, skal vi også løbe om kampen, for at se, om der kommer først. Der er også lidt challenge der, men i tiden klarer jeg det.
Jeg går ud i stilet, og styringen er rigtig godt i Super Mario 64. Så ingen dårlige ting der, og grafikken er rigtig, rigtig godt. Så kommer vi til Super Mario Sunshine, hvor de vil holde en ferie. Og det går jo selvfølgelig aldrig godt. Og hvad må det sker, det er, at der er en poster, der tror, han er Mario, eller rettere sagt, han klæder sig Mario i sådan noget beskidt vand. Jeg klarer det rigtig godt. Det er også første gang, jeg spiller Super Mario Sunshine, så jeg kender ikke helt konceptet endnu. Så, og her har vi så hans nye makker. Han hjælper ham med at få renset øen og pyntet mod sin unge og få noget af hvorfor det er. Og her er en af fjernene, som jeg prøver at besejre, og som lykkes for at spise. Restoring the peace. Så får man en stjern, og så har man klaret den runde i slags træningsrunde. Det gik rigtig, rigtig godt. Så kommer vi til en anden, hvor vi skal møde Shadow Mario, Skygge Mario faktisk. Hvor at, jeg var bare rart, at jeg synes mig, hvor jeg kunne spille efter ham og gøre ham i vand for at møde ham. Her har vi så Super Mario Galaxy, som jeg startede med, og jeg har ikke spillet nogen af de tre spil helt for at vise jer mere Det var Peach op med en slot op i rummet, og Mario skal til undsætning, og hen ad vejen møder han Rosalina, som er galaksens prinsesse. Og hun får hjælp af en Luma. Hovedbasen, kan man sige, hvor det er der, du hører hjemme, og det er der, du altid være der for at slå af, og du får låst op for hver stjerne for at komme ud i næste runde eller næste bane, og det er rigtig, rigtig godt. Jeg kan huske, da jeg havde en Wii, da jeg spillede i lange, lange baner. Jeg har desværre aldrig gennemført det, men jeg har spillet det rigtig lang tid. Jeg må klart anbefale det her spil. Jeg har spillet rigtig meget Super Mario 64 og Super Mario Galaxy. Jeg har aldrig rigtig prøvet Super Mario Sunshine, men jeg formoder, at jeg ser rigtig frem til at prøve det, fordi der hvor jeg har spillet, har jeg klaret lidt små minibosser og sådan ting. Og jeg blev allerede hooked af det, så stor anbefaling at skaffe det, både fysisk og psykisk. Måde. Og jeg må sige, at det er lidt ærgerligt for Nintendo at lave det i begrænset periode. Det kan være, at Nintendo måske laver Nintendo 64 online, ligesom de gør i Nintendo System og Super Nintendo.
Og det kan jo være, at der kommer en Nintendo 64 ind på, Switch. Og jeg vil sige tak for, at I så den. Jeg håber, I kunne lide at se lidt af det, jeg havde spillet. Jeg ved, det har desværre ikke vist jer rigtig meget, fordi jeg ville have gjort det i dag, og så kan jeg ikke spille det i lange bækkener. Så jeg tænkte bare, at det er fint nok, og jeg vil sige tak, fordi I har hygget jer med at se det, og håber, I skaffer det selv måske. Det er kun en begrænset periode, både fysisk og downloadable. Så det er der til år 2021, så jeg ved ikke, jeg kan ikke huske præcis hvad måned, men jeg tror det var i marts, at det sluttede. Så I må have en god dag og god aften. Ha' det godt. Hej hej.